Nu har jeg fulgt Copenhagen før i 15 år eller 20 år, tror jeg. Jeg synes bare, det er super interessant hvert år at se, hvordan pelsen rykker sig nye steder hen, netop ved hjælp af de her unge talenter. Det bliver en god symbiose. Jamen, jeg er jo vild med konceptet. Nu har jeg altid også godt kunne lide den gyldne pelsnål, som jo var meget mere der, altså et længere forløb med designerne. Men jeg synes, det var interessant det her med, at man så 21 designer fra hele verden.